Det, I skal til at se her, er et highlight af mig, der spiller Fortnite. Jeg får en sejr sammen med Jackstar og Anna når også at spille. Jeg håber, at vi nyder den her. Husk at følge min Twitch, Alexander Hussi, hvor alting foregik live. Nala, stop. Alt det her, det foregik live inden på min Twitch, Alexander Hussi. Husk at følge. Nala, du skal stoppe nu. Nyd video. Anf, jeg bliver nødt til at have noget hjælp nu, fordi jeg er pæst bange nu. Det er godt, du kan nuse mig lidt. Tak for det. Du må godt nuse mig lidt mere. Jeg har aldrig været mere bange i mit liv, men jeg overlever. Bare rolig familie og fans. Jeg har ikke spillet det her spil før, det går ret... Hvad er det? Hvad fanden er det? Hvad betyder det? Anna, kig på den. Fortæl mig, hvad ser du? Hvad er det? Det kunne være en f***ing indianer, som lavede røgtegn til sine venner. Okay, det er sådan en raindrop drop top. I'm gonna cook in a hot box. Jeg tager den her. Aaaaaah! Anna, jeg bliver skudt efter. Den tager jeg ikke, den ballon der. Det er den farligste f***ing ballon, jeg har set i mit liv. Den gav til mig. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? En fucking bazooka! Jeg har en legendary bazooka, miss. Anna, okay, hvor mange er tilbage? Der er 7 mennesker tilbage! Anna! Jeg er en af de 7 sidste, mand! Ej, okay, hvorfor tager det så lang tid for skuddet når derover? Okay, han har en fucking bazooka, miss også. Fuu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 
12 bazooka. Ham skal man ikke være mange for. Så har han nok ramt mig noget før. Der er 5 tilbage, og jeg er ved at skide i bukserne. Hvis vi vinder. Hvis vi vinder, ikke? Jeg ved ikke. Hvordan åbner man sin inventory? Ej, hvad? Ej, hvad? Okay. Anna, vi er pæst bange nu. Nus mig. Tak. Åh, det føles godt, når du nusser mig den. Action. Der er kun 2 tilbage, Anna. Okay, det vil sige, at alle sammen kommer herover fra et andet sted. Stop! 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 Nej! Nej! Jeg kan sgu ikke gøre for de pis. Han tør at tage mit lort! Husk at få followet herinde og alt det der, så kan I se, når jeg er live! Når jeg er live! Anna! Anna! Jeg hader det her spil! Lad os spille igen. Hvad skal man gøre, hvis man har en kæreste? Så skal man kysse, og man skal fortælle hende, hun er pæn, også selvom når hun er grim. Din mikrofon ligner en død mus. Det er det også. Og så har man bare åbnet den op i numsehullet, og så proppet den over mikrofonen. Ikke mig. Hvad er det for en lyd? Skriv alle bare en kis. Tak for det. Det er godt, I har min ryg, mand. Det lyder af hyggefis. Grineren. Det lyder af hyggefis, Anna. Lol. Sygt, mand. Det er fandme længe siden. Hvem fanden er du skyder til mig, mand? Jeg plaffer dig, jeg mener det. Han er der. Skal I se ham? Ah! Okay. Hvorfor gjorde han det? Hvorfor byggede han lige den hus? Det betyder, at vi springer nu. Kawaii Sille, tusind tak for dit sub, og velkommen til Hussy Gang! Hvad gør den her? Den her pot piss? Hvad er det? Sip er meget sej. Jeg er glad for, at du ser med. Okay, nu tiger alle lige stille 2 sekunder. Vi har besøg! Han har ikke set mig. Wax! Jeg fik en kæld af dig! Jeg har lige dræbt dig, mand! Nogle gange skulle du stoppe mig, før jeg siger dumme ting. Kunne I høre det? Det var hyggefis. Der er hyggefis i nærheden, men der er fandme også... Hvorfor er det tæt på? Anna! Ja! Jeg fik ham! Det er en gave. Anna, se, jeg har købt en gave til dig. Okay, vi bliver skudt efter. Drengene, pigerne. Du skal fandme ikke... Baks! Faks! Swaks! Jeg tror, han er død. Det er han ikke. Bare rolig. Jeg ved det godt. Nej, lad være! Jeg fik ham! Hello, surprise! Surprise! Bang, man! Sådan, chat. Hvad så? Er vi vildt? Der er en mere! Faks! Lad være med at bygge det der lort, man! Faps! Ja, chat! Hvad så, man? Få noget hype i den chat! Vi bliver skudt efter igen, mand. Hvad fanden er det for noget lort? Jeg skal bare lige fokusere lidt. 2 sko. Ramte jeg ham? Nej! Nej, jeg døde ikke. Jeg blev ramt i hovedet, og så lagde jeg mig ned. Sværger, hvis du prøver på noget nu. Ja! Anna! Jeg er ikke nede for, nu bliver flægt. Nu skal du dø. Nu skal du lægge dig ned, fordi det putter over tid, makker. Okay, bare rolig. Paf! Shaks! Kan vi få en lille bit af spam i chatten, for hvor fucking syg jeg er til det her spil? Kan vi det? Mine damer og herrer, det er... Kommer jeg til at smide mit våben?
Okay, bare glem det. Jeg er måske ikke særlig syg til det spil, som jeg troede, jeg var. Okay, Anna. Var det dig, der var til køreprøve sidst der? Anna? Ja, har du parkeret bilen på toppen af f***ing bjerget igen? Det er den forkerte. Ej, hvad er det for en tøset våben, mand? Lad være! Stop! Vi kunne være venner os to! Men du vælger bare at dø, mand! Hvor er du han er dårlig til at se at spille nu. Nu siger den der lyd igen, mand! Så sætter vi os ned, lukker døren og håber på, at det går væk. Nu er det væk. Døglerne er skød efter mig. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvorfor. Hvad fanden har jeg gjort ham? Gift den ud. Havde den ikke flere? Åh, lad være med at skyde mig, seriøst. Vi kunne være venner os to. Så! Du fejlede mig! Nej! Du skal fandme stå stille nu! Hallo! Det er en f***ing krigszone, mand! Surprise! Bang! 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 Ja, Chuck! Okay, husk alle sammen, vi har en fjende med. Hey, du skal ikke plukke mig, seriøst, vi kan bare vende os to. Jeg vil gerne kysse dig. Kom. Lad være! Ti stille. Lortebil. Jeg er pisse bange. Jeg synes, f***ing bange lige nu. Nej! Hey, hvad så, mand? Har du det godt, mand? Hvad så? Skal du tæsk, mand? Hvad så? Skal du tæsk, mand? Øj, første kill. Sådan her. Ja, Chuck. Oh, shit. Han har en gun, ham der. Han skal ikke lige se mig lige nu. Han ved ikke, jeg er her. Jeg ved ikke, han er der. Og så er det bare sådan, det er bedst. Se. Nu tror jeg, han var... Ej! Slap af. Er det en menneske, jeg skal dræbe? Hvordan drejer jeg mig? Nå, sådan der. Men. Hallo, hvordan? Hvordan lever jeg hurtigt? Den kommer efter mig. Der er nogen. Den kommer efter mig. Jeg føler, jeg er med i slender eller sådan noget. Jeg kan ikke. Ej, kan vi prøve at der er nogen, der skyder nogen. Jeg ved ikke. Hvad laver du? Hvad sker der? Kan du forstå, hvorfor man sidder og råber nu, når man dør? Når man så spiller Sims, så går over til det her. Jeg kilder i mit øre, når jeg snakker så tæt på mikrofonen. Der er svampe! Jeg sværger, du skal ikke dræbe mig! Jeg lader lige 2 sekunder. Lad være! Ja tak, okay. Det er jo Minecraft, som er total. Gem jeg mig lige 3! Mener I det her? Hvor er det sygt, mand! Jeg elsker det her spil! Ha! Han så mig ikke! Yo! Hvad så, mand? Hvad så? Surprise, mand! Det var 3 eller 2! Jeg elsker dig. Ej, slap af med det der. Lol, han har ikke set mig. Ham der. Hvad? Okay, hvordan fanden? Hvad dræbte mig? Sig det. Jackstein, jeg har et våben! Jeg har et våben! Jeg får snart et nyt overlay, bare rolig. Jack, for helvede, du har lavet hul i taget, din noob! Jeg prøver at ramme ham med en shotgun på afstand, men det går ikke så godt, fyr. Der er min yndlingsgun. Han har en kæreste. Et eller andet sted. Ja, men fortæl mig, hvor han er, så skal jeg nok tage ham. Jeg har ikke lavet en kæreste, tak. Han er inde i bygningen der. Oh, han er død, jeg tror, mand. Jeg sværger, jeg tog ham. Skal vi lige lave den helt, så. Og det lyder som den vildeste beatbox. Jeg ramte ham! Er der nogen skyder efter ham? Hvad så? Ej, gør det. De er døde. Var det dig? Ingen kæreste. Hvad laver du? Du er totalt sindssyg, mand. Stop med at skyde så meget. Jeg kommer til at smide mit våben. Vi gør det igen. Hey! Jeg bliver skudt! Jackstyle! Jackstyle, jeg er nede! Jackstyle, jeg kravler. Få mig op! Jeg havde sådan nogle kejler på hovedet, de var sådan. Hvorfor fanden er han lidt pis på hovedet, mand? Jeg synes personligt, du skal lave en video, hvor du reagerer på din Maze-vlog. Den var rigtig god. Jeg synes, du skal holde din kæft, dig. Juhu! Jeg kommer, Jaxi! Ja! Der er en, der skriver, jeg forventer en førsteplads, ellers er jeg skuffet. Jeg har lige sådan en skid, og det var ikke flasken. Så håber jeg, at den dufter bedre end det i flasken. Jeg ved godt, du er en kæmpe, Mr. Krips. Teamwork! What? Jeg tager opmærksomheden. Du plukker. Det eneste, jeg tænker på lige nu. Det er damer! Der er en, der skriver, er I blinde, de bygger? Nå ja, det kan jeg sgu godt se helt derovre, men altså, vi kan ikke ramme den. Okay, kom ind og den her.
Jørgen. Jeg står klar med snakkeren. Men altså, det er den der kasson med sig jo. Ja, det har de faktisk ikke. Fanden skal jeg bruge det til, mand? Lolland. Det skal jeg over sammen. Wow. Pas på. What? Hvor fanden var det fra? Jeg tror, de har snipset. Men det var på bjerget jo. Jeg tror, de har snipset. De er snappers. Snippesnaps. Tror du, de flankerer? Hvad gør de? Hvor, altså, der sker ikke en skid. Jeg vil også ind i huset. Altså, der er 7 tilbage, og der er 2 af dem. Ah! Giv mig lige 10 sekunder, så er jeg klar igen. Og der er en dag. Der er 2, bro! Dude, der er der en tilbage nu, eller hvad? Ja. Og jeg har 400 skud til min skar, dude. Er det nok, tror du? Der ligger en legendary sniper heroppe. Om det er nok. Fuck dig nu. Jeg kan ikke vinde en game, hvor jeg ikke kan få nogen kills overhovedet. Det holder simpelthen ikke. Det er ikke som, hvor jeg dernede, der kom bomber derfra i hvert fald. Ja! Ja, dude! Jeg fik en kill! Man, det er det, jeg siger. Jeg fik en kill, dude! Jeg sagde, jeg kunne ikke slutte rundt uden noget kill. Og jeg fik en kill! Er vi legender nu, eller hvad?